Kan en MacBook redde dit liv? Hvilke hemmeligheder gemmer Apple på? Og hvilket Apple-produkt bliver leveret i en limousine? Det og meget mere skal vi se nærmere på i denne video. Men først så abonner lige på kanalen, inden jeg drukner i æbler. Vidste du, at en Apple MacBook Pro måske kan redde dit liv? Jo, det er rigtigt, for det er nemlig blevet testet og bevist, at din Apple-computer kan stoppe et pistolskud. Og nu tænker du måske, det lyder som en ret dyr test. Men åbenbart startede det hele i 2017, da en mand i en lufthavn i Florida simpelthen overlevede et skyderi på grund af sin MacBook Pro. Kuglen ramte computeren i stedet for ham. Efter at have hørt denne historie, besluttede YouTuberen 22Plinkster for at teste MacBook Pro'en. Og det viste sig, at den mere eller mindre stoppede kuglerne fuldstændig hver gang. Men altså, jeg vil ikke anbefale jer at prøve det her derhjemme, for selvfølgelig bør du ikke skyde med våben. Men det er ret cool at vide, at MacBook Pro'en er stærk nok til at overleve noget så ekstremt som en kugle. Okay, vi ved alle, at Apple har latterligt mange penge. Lige nu, altså mens den her video bliver optaget, har Apple en markedsværdi på over 2 trillioner amerikanske dollars, hvilket svarer til næsten 15 trillioner danske kroner. Og det kan måske være lidt svært at forstå, hvor mange penge det egentlig er. Så lad mig lige skære det lidt ud i pap. Apple tjener nemlig over 2 millioner danske kroner i minuttet. Altså i minuttet. Så faktisk tjener Apple så meget, at de i 2011 overhalede den amerikanske regering med flest penge på hånden. Og hvad jeg synes er endnu mere imponerende er, at hvis du tog Apples nuværende nettoformue og donerede den, kunne du give hver eneste menneske på planeten næsten 700 kroner. Det er altså pænt mange penge. Hvad vil du købe, hvis du fik 700 kroner af Apple? Skriv det ned i kommentarfeltet. Hey Siri, afspil en sjov fact om Apple, som vores seer måske ikke ved. Okay, afspiller en sjov fact om Apple. Du har nok hørt om Siri, og du forbinder sandsynligvis også Siri med Apple. Men det var faktisk meget tæt på ikke at være tilfældet, for tilbage i 2010, da Siri blev udgivet, var det som en separat app på Apples App Store. Og så var det faktisk også oprindeligt planlagt, at den skulle komme til både Android og BlackBerry. Men efter 2 måneder i App Store afbrød Apple dette fremtidige samarbejde ved at købe Siri og bygge den eksklusivt ind i deres egne enheder. Og stemmen bag Siri endte med at være en dame ved navn Susan Bennett, selvom det var meget tæt på at blive skuespilleren Jeff Goldblum, som I måske kender fra Jurassic Park-filmene. Hey Jeff, sig at folk skal abonnere på kanalen, ikke også? Life finds a way. Når Apple lancerer nye produkter, så bliver alle iPhones eller computere vist med klokkeslættet 9:41. Og det er der faktisk en ret sjov grund til. For hvis vi kigger tilbage til 2010, hvor den allerførste iPad blev præsenteret, and we call it the iPad, så var det nemlig lige præcis klokken 9:41, at vi kastede vores øjne på Apples nye tablet for aller første gang. Hos Apple havde de nemlig planlagt, at den store afsløring af produktet skulle ske omkring 40 minutter inde i præsentationen, som startede klokken 9. Men de vidste, at de ikke ville ramme 40 minutter præcis. Så for at være helt på den sikre side, så tilføjede de et ekstra minut i planlægningen. Og det virkede derfor som en drøm, da Steve Jobs introducerede den originale iPad i 2010. For da det første billede af produktet dukkede op på skærmen, som matchede tabletens skærm, nemlig den faktiske tid på hele publikums uger. Og det blæste altså publikum fuldstændig bagover tilbage i 2010 kl. 9:41. Hvis du skulle gætte på, hvilket produkt Apple solgte før i tiden, hvilket vil du så gætte på? Et digitalkamera, en spillekonsol eller hvad med en tøjkollektion? For sandheden er, at Apple faktisk solgte alle tre. Hvad? For i 80'erne droppede salget af Apples computer nemlig med så alarmerende hastighed, at de måtte tænke ud af boksen for at opretholde salget. Og det resulterede altså både i et digitalkamera under navnet QuickTake, et spillekonsol under navnet Apple Pippin og ikke mindst en tøjkollektion under navnet The Apple Collection. Og i 1986 og flere år frem kunne du derfor både købe en farverig sweatshirt til $15, en børne t-shirt til $6,5 eller en kasket til nettesum af $9,5. Og det her tøj, det er altså ret sjældent i dag, så hvis du eller dine forældre ligger inde med et sæt, så kan det altså godt være flere tusinde kroner værd i dag. Kender du Apples største
hemmelighed. I 2017 kom det ud, at Apple bevidst gør deres telefoner langsommere og langsommere, så du hele tiden køber den nye iPhone med den bedste performance. En hemmelighed, der kostede virksomheden en bøde på over 183 millioner danske kroner. Og derfor har Apple også indført en meget streng politik for at forhindre virksomhedens hemmeligheder i at slippe ud. For Apple har nemlig ansat et globalt sikkerhedsteam, der består af tidligere NSA-agenter, FBI-agenter og militærfolk. Rygterne siger også, at flere medarbejdere i USA også bliver sat på hemmelige falske projekter sammen med de rigtige. For hvis et falsk projekt bliver leaket, så ved de straks, hvem de skal lede efter. Der er større sandsynlighed for, at du bliver optaget på et af verdens bedste universiteter, end at du får et job hos Apple. Det er rigtigt, for Apple er nemlig en af de virksomheder i verden, hvor det er allersværest at få arbejde. Faktisk er der en større sandsynlighed for, at du bliver optaget på Harvard University, end at du får et job hos Apple. Universitetet optager nemlig 4% af dem, der søger, mens Apple kun ansætter sølle 2% af dem, der søger deres jobs. Rekorden blev sat i 2009, hvor en ny Apple Store åbnede, hvor ud af de 10.000 mennesker, der søgte et job, så blev kun 200 ansat. Og det svarer altså til en ansættelsesrate på 2%. Så held og lykke med din ansøgning. Rigtig mange siger, at rumrejsen år 2001 forudsagde iPad'en, og det gjorde den måske også. For se lige her et klip fra filmen fra 1968, hvor to astronauter sidder og kigger på, hvad der minder om en tablet, mens de spiser. 1968, folkens, altså 42 år før den første iPad udkom. Apple har nemlig været inspireret af filmen, når det kom til både at designe og navngive deres produkter. Det var i hvert fald tilfældet med iPod'en, for ifølge Vinnie Chaco, der var freelance copywriter hos Apple i 2001, så navngav de iPod'en med en sætning på rumrejsen år 2001 i tankerne, nemlig den her sætning. Open the pod bay doors, please, Hal. Hello, Hal, do you read me? For de pods, der refereres til, er nemlig EVA-pods ombord på rumskibet i rumrejsen 2001. Nogle kapsler, der er uafhængige af rumskibet og supercomputeren HAL, ligesom den nye musikafspiller, var uafhængig af Apple-computeren. Så hvem ved, hvor meget inspiration Apple har taget fra filmen? Uden Samsung, så vil Apple ikke eksistere. For selvom de to tech-giganter er konkurrenter og flere gange har sagsøgt hinanden for at stjæle hinandens idéer, så kan Apple faktisk ikke eksistere uden Samsung. For store dele af dine Apple-produkter er nemlig slet ikke produceret af Apple selv, men af Samsung. Samsung laver nemlig både skærme, batterier og mikrochips til Apples produkter. Så skærmen i din iPad er for eksempel den samme skærm, som er i Samsung. Og det samme gælder faktisk kameraet i din iPhone, for her bruger Apple nemlig teknologi fra Sony for at tage de helt perfekte billeder med din telefon. Apples produkter består derfor af en stor del teknologisk indmad fra andre virksomheder pakket ind i Apples design. Så smæk lige en telefon afsted i kommentarfeltet, og lad os så komme videre til førstepladsen. Vidste du, at det dyreste Apple-produkt bliver leveret til dig i en limousine? Tilbage i 1997, hvor Apple kunne fejre sit 20-års jubilæum, så fejrede virksomheden begivenheden med et nyt produkt, nemlig The 20th Anniversary Macintosh. Tablet blev solgt for omkring 50.000 danske kroner tilbage i 1997, hvilket med inflationen i dag svarer til nærmest det dobbelte. Og prisen matchede også leveringen, for tablet blev nemlig leveret personligt til dig i en limousine. Og en Apple-ansat satte det hele op for dig iført jakkesæt. Desværre var Tamman dog et af de første projekter, Steve Jobs dræbte, da han vendte tilbage til Apple som CEO. Men et produkt, du fortsat kan få leveret med en limo, det er abonner-knappen, så giv den lige et kæmpe klask, smæk et like afsted, og så tjek lige den her video ud, hvor vi fortæller om hemmeligheden bag Apples logo.